Det er alvorlige tider i disse år. Over store dele af verden er væksten gået i stå eller sat på vågeblus. I dette klima valgte jeg for et år siden at starte en virksomhed med salg af luksusvarer og gratis skriverier. Forretningsmodellen har endnu til gode at vise sit værd. Det har dog aldrig skortet på støtten i ånden, og det siger jeg tak for. Det er den støtte, der har gjort 2012 til det suverænt mest spændende år ud af de mange, jeg har dyrket de gratis skriverier. Det er jeres store goodwill, der har givet mulighed for mange af årets største biloplevelser. I dag sender jeg alle klassikerbilentusiaster mine varmeste nytårshilsener og gode ønsker. Tak til jer, der har ladet mig prøve jeres kæreste ejer. Lad mig høre og genfortælle jeres historier. Lad mig sove på jeres køkkengulve, hvor Beatles muligvis også har sovet. Tak til jer, der har givet mig tips, råd, tjenester og oplevelser. Det er disse oplevelser, der er omdrejningspunktet på Via Retro og vil vedblive at være det. Jeg hylder hermed princippet If it ain't broke, don't fix it. Og if you are broke, borrow it. I 2013 vil oplevelserne være at læse på Via Retro, som er en ganske naturlig udvikling af Motorretro og Spectramoto. Sammenlægningen af disse to sider bunder i et ønske om at lave bedre stof på en bedre platform med flere muligheder og at score kassen på det. Jeg ved godt, at mange borgere er bekymrede for faren i denne kommercialisering. Så lad mig blot sige dette. Jeg garanterer, at der aldrig vil forekomme fordummende og malplaceret anbringelse af reklamer for irrelevante og inferiøre produkter på Via Retro. En af dette års helt store oplevelser var mit besøg i Monaco og Minimilia. Disse to steder, disse to løb, rummer tilsammen mere historie, mere legende, mere skønhed, mere joie de vivre, end næsten alt andet jeg har oplevet. Og for det siger jeg Frankrig og Italien en varm tak. At særligt Minimilia så har vist sig at dreje mine bilpræferencer 10 år tilbage, og hundreder af tusinder af kroner op i pris er beklageligt for mig, men forhåbentlig godt for læserne. Det er dog en væsentlig pointe, at mine glæder og fornøjelser på denne pragtfulde tur blev udlevet bag rattet af en trofast klassiker med over 40 år på bagen, som jeg bagefter solgte for blot 30.000 kroner. Det viser for mig, at mindre end 12 cylinder kan gøre det. Mindre end 6 bliver dog svært at leve med i længden. Og at enhver klassiker er bedre end ingen klassiker. Hvormed vi er tilbage ved det med de svære tider. Intet er så galt, at det ikke er godt for noget, siger man. Og således også for os klassikere-entusiaster. Der har formentlig aldrig været flere gode biler til bedre priser end netop nu. Og derfor bør 2013 blive det år, hvor I, der ikke allerede har en klassiker, bør købe en. I, der allerede har en, kan købe en mere. I, der allerede har flere, kan købe endnu flere. I forstår nok princippet. Dette er ikke en opfordring til skørlevnet eller Sodoma og Gomorra. Det er en opfordring til samfundssind. Verden har brug for forbrug. Det er en god gerning. Det er det rette at gøre. Og det er muligvis bedre end penge i visse banker. Men i hvert fald er det helt sikkert en adgangsbillet til oplevelser. Dog ved vi jo, at tilværelsen kan forme sig meget forskelligt, og at vilkårene kan byde på knaster og forhindringer, som nok kan tage modet fra en. Særligt slidte knaster er deprimerende. Netop i vanskelige tider er det vigtigt, at vi har blik for hinanden, og er parate til at opmuntre og støtte, hvor vi kan. Lad os gå ind i det nye år med bevidstheden om, at vi på Via Retro
alle kan være hinandens nærmeste. Gud bevarer jer og alle jeres køretøjer. Gud bevarer fossile brændstoffer.